Ja, men jeg har Ali på om lidt. Vi finder den. Tomislav, kan du ikke sætte dig hen og være dommer lidt? Tak. Og vi er klar til kamp nummer 27. Så er vi i det røde hjørne, Tobias Dybrug fra Herlev Boxing. Og han møder Lars Mariko fra CK. Kom tilbage, Rens! Kom tilbage!
står til pizza ude. Det er også meget gammel pizza. Det er også meget gammel pizza. Får 27 point. Og CK får 31 point.